alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg vil super gerne lave en video om, hvad jeg nominerer til Guldtuben. Ikke fordi, at jeg sådan vil påvirke jer til noget eller noget som helst, men jeg synes faktisk, det er nogle fede videoer, jeg sidder sådan og stalker, men jeg synes faktisk, det er ret fedt, fordi man får så et indtryk af, hvilken YouTube-genre personen har, fordi selvfølgelig nominerer man dem, man selv personen synes, der er fedest. Og det er ret spændende at se, for eksempel, hvilken nomineringer hver enkelt person har lavet. Kan I føle mig, at det er ret fedt, synes jeg. I hvert fald synes jeg, at i den her video skal vi gå igennem de nomineringer, jeg har overvejet. Det er ikke min endelige faste beslutninger, men det er i hvert fald dem, jeg har overvejet på nuværende tidspunkt. Den første kategori hedder årets video, som er en kæmpe stor kategori, som jeg har lidt på fornemmelsen, når jeg også har set andre videoer, at folk ikke helt ved, hvem de skal sætte i den her kategori. Jeg var også meget, meget, meget i tvivl, og det er heller ikke min endelige beslutning, som jeg har sagt tidligere, men jeg tror måske, at jeg har overvejet at sætte Louise Madsens video ind, som hun kom frem med på det tidspunkt, hvor der havde været helt vildt meget sådan, ja, hvordan skal man forklare det? Der havde været meget sådan omtale omkring Louise Madsen, og hun var kommet ud på et tidsspor, og hun var blevet meget vild i varmen, og jeg tror ikke helt selv, hun kunne følge med, og så kom der nemlig sådan en video, hvor hun sagde, hej, mit navn er Louise Madsen, jeg er 15-14, et eller andet år gammel. Hvor hun ligesom fik sat en dæmper på det hele, og det synes jeg, det var helt vildt flot gjort, og det var en helt vildt fed måde, hun fik det gjort på, og det har jo ikke haft nogen konsekvenser efterfølgende. Jeg føler lidt, den video fik sat en dæmper på det hele, som var det, hun gerne ville gøre. Jeg ved ikke, om jeg kan huske det, men det var dengang, der var rigtig meget på Instagram, der var sådan nogle profiler, der lagde alt muligt gossip op om hende. Men der var en hel masse hate faktisk på en eller anden måde om hende, som hun så kom ud med en video om, hvor hun var helt nede på jorden og bare sådan fortalte om sig selv og fortalte om, at hun var ung og hvordan der var ledes. Det synes jeg faktisk, det var en god video, fordi jeg tror, hun kom ud med det, hun gerne ville sige, og jeg tror, den fik det resultat, hun gerne ville have. Tror jeg. Det er i hvert fald min fornemmelse af det. Så har vi nok den største kategori, du kan vinde, eller titel, eller hvad man skal kalde det, er årets bedste på YouTube. Og den er faktisk sygt svær. Også nu er det jo sådan, at der er drenge, der har vundet de andre år, men det er faktisk også en dreng, jeg vil nominere. Jeg tror, jeg vil nominere Alexander Husum, fordi jeg synes, han har gjort det pisse godt. Jeg synes bare, han formår at være original hver gang. Så det kan godt være, at han henter inspiration fra amerikanske YouTuber. Det er der mange, der gør, men han formår nærmest at være den første på dansk YouTube, der gør mange af de ting, han gør. Og det synes jeg, det er pisse fedt, så derfor føler man, at det er original, hvis man kun ser danske YouTuber. Så jeg synes bare generelt, Alexander Husum, han gør det pisse godt, og så Randers. Jeg er selv fra Randers, så man skal jo lige holde lidt sammen. Jeg synes virkelig, han har fortjent den, fordi hold kæft, mand, han spytter alkohol. Han spytter indhold ud hele fucking tiden, og det er sjovt, og det er komisk, og man kan grine af det, og jeg synes bare, det er den mest basale ting, hvorfor jeg nominerer ham, det er, fordi jeg synes, han er pisse original. Så kommer vi til en kategori, der hedder årets bedste på Facebook, og jeg bruger aldrig Facebook, og det kan jeg også fornemme lidt, når man ser andre nomineringsvideoer, at der er fandme ikke nogen mennesker, der bruger Facebook. Men den eneste, jeg sådan kan komme i tanke om, man har set igennem Facebook, eller jeg føler, der har været kendt igennem Facebook, det er Hoffe TV. Hoffe TV føler lidt kom frem igennem Facebook, så derfor vil han nok få min nominering, selvom det ikke er en person, jeg har fulgt særlig meget, eller det er ikke en person, jeg er gået op i. Men man kan heller ikke stemme blank hele vejen igennem. Den første, jeg kommer i tanke om, så derfor må han have givet mig en eller anden form for indtryk, i hvert fald. Så er der årets bedste på Snapchat, og ærligt, så følger jeg ikke så mange Snapchatter, men jeg ved jo selvfølgelig, at den, der har fået mest succes på Snapchat, er Lakserytteren. Han er den person, man forbinder med Snapchat, når man hører Lakserytteren. Så synes jeg også, man har fortjent en nominering, fordi så har man brandet sig selv så hårdt. Det næste, jeg kommer i tanke om, når jeg tænker på Snapchat, og det synes jeg, når han har gjort det så godt, så har han fortjent en nominering. Så har vi årets bedste på Instagram, og det er lidt ærgerligt, fordi jeg havde sådan lidt, da jeg sad og lavede de her nomineringer, jeg kunne godt tænke mig at ikke at nominere den samme to gange på nogle af kategorierne, men jeg kommer til at nominere den samme, som jeg har nomineret en gang i den her nomineringsrunde, og jeg synes, den bedste på Instagram PT, eller lige for tiden, er Louise Madsen. Jeg synes, hun er så visuel og grafisk stærk, og hun virker så bevidst om sin valg. Så det virker ikke malplaceret, det virker ikke tilfældigt, det virker så fucking bevidst, og det afspejler sig også i hendes videoer, og det har jeg også sagt i mit danske YouTuber-tag, jeg har lavet for lang tid siden, men jeg synes bare, Louise Madsen, i betragtning af hendes alder, så er hun bare så grafisk og visuel fucking bevidst, og jeg er så fascineret, jeg er så fucking fascineret af det, for jeg synes, det er så flot. Så derfor synes jeg, hun skal have vores Instagram, og selvom der er nogen, der snakker om, at det er filmskabere, der skal have de her nomineringer og bla bla bla, så er hun jo også en videofilmskaber på YouTube, som gør det pisse godt på Instagram. Og billeder og grafik har også en meget stor del af videoskabnings halløjsaget at gøre. Årets beauty og fashion kategori. Det er lidt synd, at det sådan både er beauty og fashion i samme. Men jeg synes, den her person, hun har gjort det pisse godt. Og jeg synes faktisk, det er lige før på grænsen til, at hun også kunne være nomineret som årets YouTuber. For jeg synes, hun gør det skide hamrende godt. Altså, jeg er virkelig fascineret af hende, og jeg synes bare, hun gør det sublim. Og det er Julia Sofia. Jeg ved godt, Julia Sofia, hun har ikke så meget med fashion at gøre, men hun har fucking meget med beauty at gøre. Og hun er bare en generelt pissegod YouTuber. Jeg elsker, hvordan hun kan kommunikere til folket og kommunikere til en mega stor målgruppe. Altså, hvor der er mange andre, der kommunikerer
til direkte målgruppe. Der er nogen, der kommunikerer direkte til børn, der er nogen, der kommunikerer direkte til unge, der er nogen, der kommunikerer direkte til voksne. Jeg synes bare, Julie Sofia, hun er så positiv og open-minded, og jeg synes bare, hun kommunikerer til kæmpe publikum, og jeg synes, hun gør det så pissegodt. Jeg føler, at hun får alle med. Hun snakker både til gamle, snakker til unge, snakker til børn, snakker til mangfoldigheden. Jeg synes, hun gør det pissegodt, og jeg synes, hun er positiv, og hun er inspirerende at se på, og det er ikke bare hendes video, der er inspirerende, men det virker som om hele hendes liv er inspirerende at følge med i. Så hende synes jeg helt klart, at hun fortjener den her nominering, for hun skulle bare nomineres, for jeg synes virkelig, hun gør det godt. Altså virkelig godt. Respekt. Så er der kategorien årets vlogger, som jeg er... Altså, den mest oplagte vil jo være at give den til Rasmus Brohave, men jeg synes bare, at hans vlog, den går lidt over i at være lidt en tv-serie. Hvilket er fair nok, den er pisseflot, den er virkelig visuelt flot, og den er virkelig gennemarbejdet. Jeg har svært ved at se forskel på hans vlogs og Christine Slots serie med Kenya, fordi at jeg forbinder vlogs med personlighed, med face-to-face til kamera. Lige så snart der er en anden person, der går hen og filmer, f.eks. Rasmus Brohave for ham, der er Johan til at filme, så føler jeg ligesom, at vi kommer ud af vlog-universet. Jeg tror, det der har gjort vlogs så populært, og det der gør, at det er så fedt at se på, det fordi det er så personligt, og det er dig og kameraet. Kun dig og kameraet, og det gør, at det bliver ekstra intimt. For eksempel Christine Slots serie med Kenya, der snakker hun jo også ind til kameraet. Plus hun har en kameramand på, der filmer ved siden af. Og det er jo det samme, som Rasmus Brohave gør. Han snakker ind til kameraet og har en kameramand på. Så det er sådan bygget lidt op, hvis man tænker teknisk over opbygning af et program. Og der synes jeg lidt, det er det samme. Så jeg er ikke helt fanget af hans vlogs, for jeg føler ikke, det er en vlog, jeg ser. Jeg føler, det er lige så meget en serie om det her sted, end det er en vlog. Det er fornemt. Men han skal have kæmpe cadeau. Christine Slot, når hun daily vlogger, som hun gør. Det er jo face to face op i kamera. Totalt personligt, totalt nede på jorden, totalt, altså, det er totalt virkeligheden, vi ser der. Der er intet, der sådan er taget om-agtigt, føler jeg, eller der er intet, der sådan er gjort ekstra perfekt. Det er bare totalt spejlbillede af virkeligheden. Så derfor synes jeg, Christine Slot for hendes vlogs på hendes second channel helt klart skal have en nominering, for jeg synes, de er undervurderet, og hun gør det så personligt, og man kommer så tæt på, at man bare har lyst til at få mere, fordi man føler, man kender hende. Og jeg synes helt klart, de fortjener en nominering. De er så fede. Årets humor, den er virkelig svær, for jeg synes, der er fucking mange mennesker på YouTube, der er mega sjov. Jeg synes Alexander Husum er sjov, jeg synes Morten Mønster er sjov, jeg synes Stupid Ågaard er sjov, og så videre og så videre. Stupid Ågaard tror jeg faktisk, der får min nominering, for jeg føler, at jeg griner hver gang jeg ser hans video. Jeg føler, at han er original i hans sprog, jeg føler, at han er trendsetter, fordi han ligesom formår altid at sige noget, der bliver viralt. Man skal jo bøvse, når man skal bøvse. Han formår altid at sige noget, der nærmest går viralt. Han siger nøja, han siger pets, han siger kogeren, han siger... Jamen, I ved, altså, det er ligesom, hver gang han har sagt et ord, så er der bare 50 andre mennesker, der siger det, og så går det bare viralt. Og det er jo ikke en del af humor at gøre, men jeg synes virkelig, han formår at være sig selv 100%, og han er bare sjov. Han er sjov i det, han gør. Han virker ikke, som om han prøver at være sjov. Han virker ikke, som om nu laver den her video, og så kommer der lige en sjov joke der. Det virker bare, som om at han laver en naturlig joke. Den her omgang, der tror jeg nominerer ham til årets humor, for jeg synes faktisk, han giver et fucking godt grin. Og så kommer vi til årets serie, og der den eneste serie, der lige popper op i mit hoved, og jeg kommer i tanke om, det er Christine Slots serie med Kenya, fordi at den er godt lavet, og det er en serie, og det er med afsnit, men jeg synes fandme også, at Tony på egen hånd, altså den er virkelig også god. Jeg synes virkelig, den er genarbejdet, og den er god. Nu bliver jeg faktisk lidt syv, for jeg havde skrevet Christine Slot ned, som den jeg vil nominere lige nu, men nu kommer jeg i tanke om Tonys, og den synes jeg virkelig også, den er god. Den er virkelig nice. Så virkelig, virkelig nice. Jeg synes bare, det er synd, der ikke kommer flere, for jeg synes virkelig, du gør det godt, Tony. Helt vildt. Ej, jeg tror faktisk, Tony for den, fordi, altså det virker som om han er mega god til at skrive. Det virker som om han er mega god til, altså det kan godt være at han ikke får de fleste views på hans video, og jeg ser da heller ikke altid hans video, men Tony på egen hånd, det ser jeg altid, fordi jeg synes bare det er godt skrevet, og jeg synes det er fedt, og det er sådan lidt klovnagtigt. Man får virkelighed og fiktion til at spille op imod hinanden, som gør at folk sidder og tænker, what the fuck, er det her virkeligt, er det her fake, hvad sker der? Så jeg tror faktisk Tony på egen hånd, han får min nominering den her omgang. Det er faktisk pisse fedt, nu når jeg tænker over det. Så har vi kategorien årets gamer, og jeg kan lige så godt sige med samme, jeg aner fucking ikke hvem jeg skal nominere. Jeg tror ikke jeg har set en eneste gamer på YouTube. Altså jeg ved godt, der findes gamer, jeg kan godt nogle af deres navn, og sådan, I ved, ja. Altså, jeg føler slet ikke, jeg burde eller skulle udtale mig om den her kategori, fordi jeg slet ikke er inde i den på nogen som helst måde. Så derfor må jeg sige pas ved årets gamer. Så har vi nomineringen årets Rising Star. Jeg tror 100% jeg vil vælge Emilie Britting, fordi hun bare har sagt BOOM! Og så har hun bare altså søgt mod stjernerne, fordi altså der er jo selvfølgelig en masse andre YouTubere, der er jo en masse søskendepar. Men der kan man sige, at der har de ligesom fået shoutout, som Emilie Britting selv siger, de har fået shoutout til deres søskende, og derfor har de bare sagt fum. Men Emilie Britting har ikke rigtig fået nogen shoutouts, og hun har bare det kunne fandme ikke gå for langsomt. Altså fuck, hvor er det bare vildt. Altså jeg synes cadeau, klap på skulderen, et eller andet. Jeg ved det ikke. Hold kæft, det er bare. Det er fedt. Emilie Britting, det er fandme nice. Det er, altså virkelig imponeret. Så hun får 100% min nominering for Rising Star, fordi altså, som hun selv siger i hendes nomineringsvideo, jeg også lige har set, siger hun også, at hun på et tidspunkt steg med 1000 subs om dagen. Altså, det er ikke kraftedeme vildt. De andre, vi stiger med 1 hver tredje dag, og så går vi 2 ned hver anden. Cadeau og applaus og klapsalve.
årets visuelle udtryk, der synes jeg specifikt, at den her person har fortjent en nominering, fordi ham har jeg også snakket om tidligere, og det er Rasmus Brohave. Han er virkelig stærk i det visuelle. Han er fucking stærk i det visuelle. Og det kan godt være, at han ikke får min nominering for Flux. Altså, no hate, det er ikke fordi, jeg skal skabe drama eller noget. I må ikke blive sure over nogle af mine nomineringer, fordi det er jo mine personlige holdninger, og det er jo ikke fordi, jeg påvirker jer til at nominere som mig. Rasmus Brohave synes jeg 100%, han skal have min nominering for visuelle udtryk, fordi hans Flux, vi kommer ikke uden om det, de er visuelle fucking stærk. Det er de. Det er vildt, han laver dem fra dag til dag, og det er vildt, hvad han formår at lave på en rejse. Altså, jeg ved da selv, når jeg er ude at rejse, hvor meget man lige har overskud til, fordi man netop rejser. Det er fascinerende, faktisk. Det er pissefascinerende, og jeg synes, du fortjener fandme en nominering for årets visuelle udtryk. Så har vi årets danske virale hit, tror jeg, den hedder. Hvad var den hed? Den hedder bare årets virale hit, og det er pissesvært, fordi der er jo helt meget, der går viralt. Der er fucking meget, der går viralt, men det er mest på Facebook, og det er mest på andre steder, synes jeg. Jeg tror ikke, jeg vil kunne lave den her video uden at nominere Natasha Wind. Hun er min YouTube buddy, og hun skal selvfølgelig have en applaus, og hun skal have en cadeau og hele muligheden. Og hun har jo lavet noget så fedt som det danske YouTuber tags. Og da hun lavede det danske YouTuber tag, der var der en kolossal hed det, bølge, der bare begyndte at lave dem. Altså, på den måde kan man jo godt sige, at det gik viralt, fordi altså, der er fandme mange mennesker, der har lavet det danske YouTuber tag. Hun skal have min nominering for det. Ja. Og så er der årets collab, og det er pisse svært, fordi der er ikke lige nogen, der sådan lige, man kommer ikke lige i tanke om nogen. Jeg kan fandme ikke lige komme i tanke om en, jeg bare tænker, wow. Der er simpelthen også en video som, og den er Tasha Wind igen. Altså, sorry Tasha, men du bliver lige nævnt to gange, fordi du gør det fandme godt. Det er så fucking sjov. Hendes seneste video, eller en af hendes seneste videoer, hun har lavet sammen med Barra, hvor at de ringer til arbejdspladser og siger op uden at arbejde. Den er så fucking sjov, og kommentarfeltet, jeg skriger folk af grin. De skriger af grin. Den er så pisse hamrende sjov. Og jeg synes virkelig, man skal gå ind og se den, hvis man ikke ser. Jeg synes simpelthen, det er et fedt collab, og det er ikke bare fordi, jeg kender Natasha, jeg synes, den er sjov. Det er alle, der ser den, der synes, den er sjov. Og det kan man fornemme i kommentarfeltet. Man kan se den på dens views. Man kan bare se, at den bliver taget fucking godt imod. Så den fortjener 100% en nominering også. Årets sang, der synes jeg, at den skal gå til en YouTuber. Det synes jeg 100%, og jeg synes faktisk, at Albert Dyrlund, han har gjort det pissegodt. Altså, der er tit, hvor man tænker, en YouTuber kommer ud en sang, kan du overhovedet noget? Men jeg synes, Albert Dyrlund, han kan pisse meget. Jeg synes, han gør det godt. Han laver hits, han laver ørehænger, han synger i dem, uden at det er sådan noget autotune, hvor man bare tænker, okay, kid, gå lige hjem. Ej. Han gør det pisse hammerende godt. Så er problemet bare, hvilken sang man skal nominere. Men jeg tror faktisk, jeg nominerer Hellerup Dreng. Er det ikke den hedder, fordi det var den første, og det var ligesom den, han kom ud med, og det var der, hvor alle folk tænkte, wow, hvad sker der her? Kan du det? Wow, nice, fedt, wow. Jeg nominerer i hvert fald Hellerup Dreng. Albert Dyrlund har gjort det pissegodt. Altså, det er professionelt og fedt og nice. Det var simpelthen alt for den her video. Jeg håber, I kunne lide den, og jeg håber, I kunne lide min nominering. I kan altid skrive noget i kommentarfeltet, hvad I nominerer, og jeg kunne i hvert fald helt godt tænke mig at læse det. Jeg synes, det er mega nice at se, hvilken slags YouTuber folk de sådan ser op til og ser og godt kan lide, og hvilken genre. Ellers så er der jo mulighed for at følge mig på sociale medier, som I ved. Jeg hedder Cecilia Meyer på Instagram, Cecilia Meyer på Snapchat og Cecil.yt på Snapchat også. Ellers kan I altid finde noget i beskrivelsen. Og så er der altså ikke andet tilbage at sige. Jeg håber, at vi ses på den anden side, eller bare i min næste video. Hej!